Stadomen i Ikast har fået et helt nyt kunstgræstæppe opfundet af en midtjyde. Det ligner ægte græs så meget, at selv Superligaen er begejstret. Normalt gør det her ondt. Men det er slut nu, for et helt nyt kunstgræstæppe har set hallens lys. Når bolden den lander, så hopper den ligesom på et almindeligt græs. Når du laver glidende tacklinger, så er det som om at lave det på græs. Så jeg vil sige, at den her kunststofbane det er det bedste alternativ til en rigtig græsbane. Det er en midtjyde, der har genskabt naturen i plastik. De små græsstrå er lavet, så siderne af strået ikke skærer. Det her det er i dag det tætteste, vi nogensinde har været på at lave et produkt, der er som et naturgræs. Hvor det gamle kunstgræs var genstridigt som en børste, bøjer det nye af som rigtige græsstrå. Men græsstråene er ikke alene om succesen. Mellem stråene, hvor der på almindelige kunststofbaner ligger sand, ligger der i Ikast sand med sminke. Det er beklædt med et lag gummi, og det gør jo, at sandet det bliver meget blødt i forhold til almindelig sand. Og det giver en vis effekt i støddæmpningen, og så gør det frem for alt, at sandet det bliver ved at være flydbart. Det er fletcoat-tæpper og PV-sand, der sammen vil prøve at erobre verden. Og de gamle græstæpper er nemme at udkonkurrere. Jeg vil hellere træne på asfalten, jeg vil træne på det gamle græstæppe. Udfordringen ligger i at erstatte rigtig græs med kunstgræs. Perspektiverne de er store, fordi i USA er man allerede meget langt med kunststofbaner, og efterspørgslen i Europa bliver større og større. Men så grønt er græsset alligevel ikke i Ikast. Der er jo ikke noget, som kan sammenligne sig med en rigtig græsbane for fodboldspillere. En del af det at spille fodbold, det er, at man kommer ind med jord på bukserne. Uden naturens græs bliver dem med de grønne fingre arbejdsløse. Kunstbanen skal kun fejes en gang om måneden.